Det var en glad Michael Andersen, som torsdag aften kl. 18.30 hentede mad i Bilka. En TV Aarhus-seer har doneret 10.000 kroner til en bil. Bilka og flere andre har indgået en særlig aftale om, at Michael kan donere overskudsmad den 24. december. Jeg har fået 10.000 kroner af en anonym giver. Så for de 10.000, der har vi så købt en bil, som vi havde brug for. Desværre ikke en kølebil. Det er jo noget dyrere, men altså, vi må starte et sted, ikke? Lige nu er vi ved Bilka, hvor vi skal ind og hente mad herinde. Vores nye aftale er, at her til jul, der får vi alt deres overskudsmad og en del Føtex her i byen. Og en menu og en Rema 1000. Og der skal vi selvfølgelig bruge den her bil til at hente noget af alt den lækre mad den 23. december. Som vi så gratis deler ud den 24. december. Det er jo kun jul én gang om året, så det er en gave fra Selling Group og RH Madkammer til Aarhus beboere. Hvor foregår den uddeling henne? Jamen uddelingen den foregår nede på Kai Munksvej nummer 1, nede i Viby, nede ved vores faste lokaler. Og det er den 24. december fra kl. 9 til kl. 14. Og det er helt gratis den dag. Robin Hood, som Michael kaldes, henter mad hver mandag og torsdag, som sælges i lokalerne Kai Munksvej 1 hver tirsdag og fredag fra 16 til 18. Fyld en indkøbskurv for 25 kroner. I dag havde de kun kartofler til. Jamen, det er jo meget populært. Absolut. Man, lidt grønt. Lidt andet grønt havde der også været rart end bare kartofler. Men jeg har da noget herinde fra en Rema 1000. Det er til i morgen, ja. Vi kører ud mandag og torsdag for at hente her, både her i Bilka og ved Rema 1000 og menu og Føtex. Og så har jeg noget brød herinde i bunden. Men det skal retur. Det var noget, vi havde fra sidste gang. Vi får utrolig meget brød, som vi desværre ikke kan komme af med. Så hvis du sidder derude og har en bondegård, eller kender nogen, der har en bondegård, så lad mig endelig høre. Så må I gerne få noget brød også, i hvert fald.